Godmorgen. Godmorgen, lille skat. I dag er det Mortens fødsel. Nej, det er det ikke. Det er i morgen. Men vi har det i dag. I morgen er det Mortens fødsel. Ja, det er vi nødt til, for det. Ja, han skal jo hjem til København igen, for det. Han kan jo ikke være i Jylland for mange dage i gang. Så vi har fået ham til at blive en dag mere. Men så tager han hjem i dag, og han er fødselsdag i morgen. Ja, 26. december. Det er morgen. Vi har overstået en dejlig jul. Ja, det har vi. Og glædelig jul til alle jer, der ikke har... Ja. Glædelig jul. Kærlig, men... er der ikke at holde jul, eller hvad? Ja. Ej, nej, nej. Det var det, jeg sige. Men morgenen han ligger og sover lige nu, så nu skal vi lige have dækket lidt morgenbord og sådan lidt, og så følger I lige bare lige lidt mere rundt omkring. Der skal jo flag på bordet. Og hvor er flaget henne? Det er inde ved Morten. Jeg lusker lige derind og henter den. Nej, vi skal også tage flag op. Skal vi ikke bare tage flag op? I dag? Vi er nødt til at fejre morgen i dag. Jeg synes, du skal have sat flag op. Morgen han bliver 21. 21? I dag i morgen. I morgen, men det, vi gør som det er i dag. Lister mig afsted på tog, nu skal jeg ind og hente et flag. Morten, du sover. Hvad? Morten, bare sov. Lad os nu, du sover. Hvad? Jeg skal lige hente noget. Det opdagede han slet ikke. Perfekt. Så er der flag på bordet. Og hvad laver Truk og Finn? Det er nemlig smart, det her, hva? Nej, hvor er du dygtig. Ja. Og hvem kommer nu ned ad trappen? Godmorgen, musegøj. Godmorgen. Nej, jeg var ikke helt morgenfrisk. Hey, er det morgen, søsens dag? Hurra. Skal jeg ringe tallerkener? Nej, vi har ingen tallerkener. De er jo i vores opvask. Nej. Ej, det er da ikke godt. Vi skal have nogle alternative tallerkener. Musje, hvad gør vi? Vi har ingen tallerkener. Vi skal holde Morten fødselsdag. Musje, vi har halvdelen kopper. Det hele er i opvaskemaskinen. Nej, ja. Kom med et forslag. Du kan ikke lige tænke lige nu. Vi må have store tallerkener på bordet. Bordet er ved at være dækket. Vi skal ind og have vækket Max. Han skal også med ind og synge fødselsdagssang. Det går lige et stykke tid, hvad jeg vil have med. Maximus. Maxa. Godmorgen, lille skat. Kom, Maxa. Godmorgen. Maxa. Tror du, den der bunke tøj, den er fra i går? Kom nu, råd med dig. Vi skal ind og synge fødselsdagssang. Ej, nej. Varm din stemme op. Mm. Det var godt, Max. Er du klar? Mm. Nå, så går vi ind, og så synger vi. Er vi alle sammen klar? Også Musse. Også Tylle. Nu går vi ind. Ej, Max. Det var sådan en god start. I morgen er det Martens fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave for hvem han. Med dejlig chokolade. Det er så den 27. morgen, han er fødselsdag, og det er det optaget den 26. Yeah! Så er det morgen med Morten og gaver. Juhu! Morten! Op og stå, op og stå, op og stå. Op og stå, op og stå, op og stå. Op og stå, op og stå, op og stå. Nej, nej, nej. Så er det jo for tæt, der er køleskabet. Nej, man begynder ikke før. Skat, du er dårligt opdraget. Ja. Vi venter til fødselsdagsbarnet kommer. Ja, men ved du hvad? Nu er klokken snart 10:30. Så. Altså, ikke er det enormt. Jeg er vant til at få mad klokken 4. Fik du lige en lille morgenmut? Morten, kom nu! Ej, hvor han langsom. Der kom fødselsdagsbarnet! Yeah! Hey, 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 hey! Pak op, Morten! Pak op, Morten! Morten, du er morgenfrisk. Nej, hvor spændende! Nej! Nej! Ej, hvor lækkert. Det kan man altså altid prøve. Ja. Kan du nok se, det er... Lauren, ja. Under bagus. Yes, den der på lidt. Er det det? Nå. Hold op, du går. Ja. Du er et mærkedyr, Morten. Jeg giver den hele anden med de mærker der.
Nej! Et par bause. Det er meget fede. Nej! Awesome, this. Nej. Nå, den er også fed. Jeg er ikke så god til at åbne gaver. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal være. Nej, det er heller ikke. Og sådan er det. Jeg synes, det er så akavet. Nej. Jeg kan sko. Ej, og så er det med det her. Det kan jeg godt lide. Nej. Det er rigtigt. Jeg har kun sko med det her, fordi jeg kan ikke klare det med min tær. Jamen, det er da super. Så er morgenmaden indtaget. Drengene har forladt bordet. De er gået på kontoret, fordi nu skal der laves skat. Morten, han havde det. Det skal de arbejde lidt på. Og så tænkte jeg på, at Max han kunne tage bordet. Ellers så skal dagen bruges på, at Leia og Morten skal filme. Au, fanden! Ej, ikke band i min video, Leia. Der skal laves video selvfølgelig, inden Morten han skal hjem. Og der skal findes sådan nogle billeder til brug i filmen, og det vil jeg gå i gang med. Lige nu har vi selvfølgelig mega meget stress på, fordi Morten han skal nå hans tog. Ja. Og vi skal lige lave en film inden også. Vi er lige nødt til lige at filme en film, eller en video inden, så det går... Som forværdeligt, jep. Skal have en video til Nias kanal, inden Morten flyver afsted. Der er lige lidt drøn på, og som altid, så er location vores soveværelse. Jeg ved ikke, hvorfor at det er blevet et af yndlingsoptageområderne. Det er det. Men vi er ved at gøre klar. Og Naja, du er ved at være klar? Ja. Og hvad laver Morten? Det er sådan hår. Hvad laver du? Jamen, jeg skal da også lige sætte hår. Du skal nok lige have noget gelé i, så. Ja. Skal du bare tage en app på? Jeg har lige været i bad. Se, der står Danmark. Det betyder, at det er Danmark har talent. Ej, skat. Det er bare en fra Danmark, der ringer. Lige for tiden er der rigtig mange fans, der ringer. Ja. Og hvis vi skal replikere, jeg kan ikke tale lige nu, så er det fordi, vi ikke kan tale. Det er fint, Morten. Så det er ikke fordi, vi ikke vil tale med jer, men så er det fordi, vi ikke kan tale. Så det er fint. Så kører vi. Vi har fået memory card i, vi har fået lys på. Hvor er den der mobil henne? Kamera op. Vi bliver nødt til at gøre sådan, at jeg viser jer billederne, ikke? Jo. Hvorfor står den kun kan filme 7 minutter? Ja, vi skal have et nyt SD-kort. Vi kan jo ikke filme den på 8 minutter. Altså, tag det, du har i kortet der. Nej! Det er ikke med i min vlog. I dag, der har jeg min skønne bror, Morten med! Altså, jeg har ingen idé om, hvad det her der. Det kunne være... En svamp. Det kunne det faktisk slet ikke være. Nej, hvordan gik det? Skidedårligt. Hvem tabt? Det vil du ikke sige, men lige nu er du ved at finde salt. Peber til mig. Du vil gerne have noget peber? Fordi jeg tabte. Åh, jeg fik et chok. Ej, Morten, jeg kan dø. Så viser du lige, hvor meget der er. Okay, så det er så meget her, kan folk se. Skriv noget i kommentaren, hvis I vil have endnu flere videoer med Morten, og hvor vi skal gætte billeder. Du kan da godt lide peber, Musi. Nej. Ja, skal jeg gøre det? Nu skal jeg skynde mig ned og pakke. Gå ned og pakke, så tager jeg den af. Nej, du kan ikke finde ud af det. Jo. Hvordan gør man? Rolig. Ja, sådan. Træk på den der. Det gør jeg da. Nej, nu spændte du den jo. kom nu. Men det virker ikke rigtigt, det der. Det virker altså ikke rigtigt. Ej, mor, det er mega tripperen. Jeg skal jo skynde mig. Hvorfor gider den ikke af? Jamen, tror ikke bare, jeg skal gøre det. Så gør det lige. Ja, nu begynder det at blive lidt pinligt. Nu er det lidt pinligt. Ej, hvor er det pinligt. Puh, da. Ej. Nå. Så skal vi lige se, hvor god trokkerfedt han er til at bruge sådan et dyr der. Og Morten har fået pakket. Ja. Yeah. Yeah, toget kører om lidt. Vi skal over til afskedet. Vi er på vej mod toget. Og Morten, hvornår kører toget? Hvor mange minutter er der? 5 minutter. 5 minutter? Morten er altid i god tid. Ja. Synes, vi har prøvet det her før. Altid i sidste øjeblik. Altid i sidste øjeblik. Fordi han snakker så meget. Nej. Ja. Jeg har i hvert fald før prøvet at køre som dør helvede igennem byen her, for at nå det tog. Det vil også være mærkeligt, hvis vi ikke skal løbe til toget. Musse. Hvad nu? Jeg savner dig. Jamen, det forstår jeg godt. Vi ses, Morten.
Så sagde vi farvel til Morten, og i morgen den 27. Det her er optaget den 26. Og i morgen den 27. der har han så fødselsdag. Ja. Så nu må vi håbe, at når at komme ud inden den 27. Det må vi lige se. Ja. Så, vi men Morten har en rigtig, rigtig god fødselsdag i morgen. Ja, god fødselsdag i morgen, ja. Og vi håber, at det lige var, så er vi lige lidt med i Mortens fødselsdag før tid. Sådan det er jo. Ja. Og glædelig jul, som sagt, og godt nytår. Skriv tillykke til Morten nede i kommentaren. Ja, skriv tillykke til Morten nede i kommentaren. Tak, så bliver han så glad. Med. Tak fordi I så med. Op i ordentligt. Hej. Vi ses. Op i ordentligt, op i jeres mor og far. Ja. Hej. Hej.